Nu prøver jeg bare lige at øve lidt sammen med jer. Hjulene på bussen drejer rundt, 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 rundt. Hjulene på bussen drejer rundt, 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 gennem hele byen. Og jeg sidder faktisk bare og vipper på den her. Enten, nu er den bare lige. Kan I høre det? Så alt det her holde på bestemte måder og sådan noget, det gør du ikke, men du har den her, som er din go-to. Og den kan være lige ud, vip den ene vej eller den anden vej. Fem små aber sad på en gren. Fem små aber sad på en gren og drillede en stor krokodille. Og drillede en stor krokodille. De sagde, na, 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 du kan ikke fange os, du kan ikke fange os. Men den store krokodille. Og så videre, og så videre, og så videre. Fire små aber sad på en gren. Fire små aber sad på en gren. Og drillede en stor krokodille. Og drillede en stor krokodille. De sagde, na, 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 du kan ikke fange os, du kan ikke fange os. Det, der fik mig til at prøve at kaste mig, eller give mig i kast med guitaren, det var, at jeg gerne ville prøve at kunne spille til... Der har været en lille påskehøne, som er en påskesang. Så det var altså først for nylig, at jeg sådan, gik i gang med at prøve. Og jeg vil lige prøve at spille den for jer. Der har været en lille påskehøne. Den har lagt et påskeæg. Og jeg ved det der, hvor den har lagt det. For den har nemlig sagt det. Gik op, der gik ned. Prøv du kan lede. Gik ud og gik ind. Prøv du kan finde det lille påskeæg. Nu har jeg lige åbnet hjemmesiden her på iPad'en. Og her er der altså både guides til, hvordan du kan stemme, det er det, der hedder stemmegitaren. Hvordan du sætter Music Makeren på. Og så er der, nu skal jeg lige se her, fordi så heroppe, der er der sådan nogle faner, og der står der børnesange. Og så kommer der bare, nu mit internet er sådan ikke lige super hurtigt lige nu, det er klart, når man skal bruge det. Men der kommer bare et væld af fine sange her, og så kommer der faktisk endnu flere, når man går ind. Der er sådan nogle små pdf-filer her. Der ligger 15 her og 22 her, og der er flere på vej, ved jeg. Og så går man for eksempel ind i, altså man kan jo også bare se filmene, faktisk, så det er det, Mads han opfordrer mig til at gøre. Så det skal jeg lige have gjort. Men ellers så ligger der sådan et helt, nu kan se om I kan se det her, sådan et helt kartotek her af sange. Og så det, man også kan se her i Bjørnen sover, det er, at der er aftegnet, det er jo de her akkorder. Det er jo sådan nogle små billeder af den her Music Maker, hvordan den ligger. Det er så let at gå til. Pigerne af Camille især har også været meget nysgerrige på. Nu går jeg lige ud af det her. Nysgerrig på den, og var bare sådan, hun har prøvet den et par gange. Og det lykkedes jo næsten med det samme at kunne spille guitar. Det er super meningsfuldt, synes jeg.